Vi skal i gang med en ny kommunikationsstrategi, fordi at vi for 5 år siden var ude og tale med vores stakeholder sidste gang. Og Rådet for Større Færdselssikkerhed og virksomheden og vores kommunikation har ændret sig i løbet af de 5 år. Så vi har brug for at gå ud og tale med vores stakeholder igen, finde ud af, om vi lever op til de forventninger, de har til os. Og på baggrund af deres tilbagemeldinger skal vi ind og kigge på den strategi, vi har, og sørge for, at den tager udgangspunkt i de forventninger og behov, som de har til os. Grunden til, at vi sætter alt det her i gang nu, både i forhold til at blive klogere på vores stakeholder og lave en ny strategi og kigge på vores visuelle identitet, det er jo i sidste ende, at det er helt afgørende for os, at vores omdømme er så godt som overhovedet muligt. At folk opfatter rådet som en troværdig organisation, der kommer med veldokumenterede udtalelser, der laver relevante kampagner, der i hele taget har noget kommunikation, der giver mening for slutbrugeren. Og derfor kan man sige, at alt det her arbejde med kommunikation handler i sidste ende om at sikre det omdømme. Vi arbejder helt overordnet set for at nedbringe antallet af dræbte og kvæstede i trafikken. Det er det ypperste formål med, at vi overhovedet er her. Og den måde, vi gør det på, det er ved hjælp af kommunikation. Politiet gør det ved hjælp af kontrol. Justitsministeriet gør det ved hjælp af lovgivning. Men vores banehalvdel, den handler om at kommunikere til folk. Det handler om at klæde trafikanterne på, så de ved, hvad der er farligt, hvor der er en risiko, hvor de skal være særlig opmærksomme, og hvad de skal gøre.